Hej folkens, hvad så der? I dag skal vi ud på min lille fine grund. Eller, jeg bor faktisk ikke hjemme på. Fuck det her. Smell lady Gary. Så ingen der kan forstå engelsk, så please spil Pokémon rød og blå. Eller Fire Red og Leaf Green. De skal spille. Forresten, du skal også lave en video med, eller mange videoer med, og Pokémon Omega Ruby og Alpha Sapphire, og Pokémon X og Y, og Pokémon Sun and Moon, Pokémon Black and White. Så det er bare beauty day. Grunden til at jeg uploade den her weekenden, det er fordi, det var lige det, jeg havde tid på. Og så når jeg tænker weekend, så tænker jeg, ej, han er ikke noget på. Ej. Jeg kan altså sige, at jeg har shorts på, og en t-shirt og en dejlig fin jakke. Man kan se nogle fugle. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle herude. Jeg tænkte bare, at det var oplagt lige. Der er sådan en vlog-ting-agtigt om, hvad der kommer til at ske i fremtiden, og hvad der kommer til at ske i videoer. Det er egentlig bare, at ja, der kommer masser af spillevideoer, Pokémon rød, blå og alt sådan noget. Så ja, det er egentlig bare lige det, jeg vil få ud. Så ja, ses i min næste video. Hej hej.